Jimmy, hvad fanden er det, du står og laver? Jeg laver vores bike. Hvor fanden gør du det, mand? Jamen, Men det er jo ikke vores bike, mand. Nej, det er ikke vores bike, Jimmy. hvad? Det er ikke vores bike, den der. Nå. Lad den være, der. Det er sådan en girling, mand. Vi kører sgu ikke for girling, vel? Er det der vores bike? Ja! Er det Ja! er det der vores bike? Det er sgu da ikke vores bike, det er en havetraktor, dine ordre. Hvor fanden er min Harley henne? Men det Max siger, Jimmy, hvor fanden? Simon, hvad fanden er det, du sidder og laver? Jeg står sgu da og sidder her. Står du sgu og sidder der? Det kan man sgu da ikke samtidig, helt ærligt, mand. Jo, man kan godt. Nu bliver vi nødt til at køre. Der kører du ordentligt, Jimmy. Helt ærligt, mand. Jeg er i hvert fald af heromme bagved. Kører du ordentligt, Jimmy? Okay. Nej, til højre. Vi skal ind der, Jimmy. Det gider jeg ikke i dag. Nej, men hallo. Hallo, mand. Hallo. Hvad laver du? Jimmy, for helvede. Helt ærligt, men jeg blev forskrækket. Det går vel op, Dan. Det er det godt. Så kom. For helvede, mand. Du har ikke passe på mig. Slå vi en gravpind. En gravkrog. Hvorfor fanden tager du ikke bare døren? Og æderkopspind.